Velkommen til Bangsbo Dyrehave. Bangsbo Dyrehave ligger smukt tæt på Frederikshavn. Her kan du finde både dørvildt og kronvildt, og her er oplevelser året rundt. Dyrehaven er fra 1978, og mere end 80.000 mennesker besøger årligt Dyrehaven. Det gør det faktisk til det tredje mest besøgte naturområde i Frederikshavn Kommune. Med udgangspunktet i Skovhuset ønsker vi jer en rigtig god tur i Bangsbo Dyrehave med denne film, som præsenterer foråret. Velkommen.
med de sidste billeder af både Kronvild og Dåvild set fra luften, håber vi, at I har haft en rigtig god tur igennem Barsko Dyrehave. Oplevelserne herude er mange år rundt, og vi håber at se jer på turene rundt i skoven. Tak fordi I så med, og velkommen tilbage.